Hej alle sammen, det er Daniel og... Løb! Ja, det er nat, og vi har bare lige været ude og gik på jagt. Så ja... Men vi fik ikke engang noget. Nej, vi fik sådan... Hvad fik vi? 2 stykker jern? Ja. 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 Jeg har en seng. Har du en? Nej. Ja. Okay, jeg laver altså... Louis! Lad være. Louis, løb! Løb! Nej, Louis! Ja. Som det! Jeg har mine idéer. Nu har vi da en fiskesøl midt ude på isen. Louis, du er så mærkelig. Er det rotten fish? Er det rotten fish? Jeg har hørt, at det skulle smage delicious. Mere delicious end en kylling. Undskyld mig. Louis, du er ikke fuld, du er kun 10 år gammel. Du skal ikke gå herind. Du har så i de der ting rundt omkring dig, Louis. Lækkert. Nå, ja, når det bliver dag, så skal vi ud og søge efter noget træ, for vi har virkelig brug for det. Nej, jeg vil gerne drikke det her else. Nej, jeg vil tæmme det. Ja, den elsker mig, Louis. Se, jeg rider på mit æsel. Hvor er det? Bag dig. Kan du finde ud af at gå på det? Jeg har ikke nogen sadel, så nej. Mad! Dræb det! Lækker mad! Jeg bruger min økse. Ja, det virkede. Fik du noget ud af det? Næh. Nå, men hvad siger du til, at vi klipper indtil det er... Vi skal have nogle birketræer herude. Edderkopper i vores hus. De spiser min mad. Så tænker jeg ikke på andet, om at de spiser din mad. Faktisk er de også lidt klamme. Du er klam. Ej, det er du ikke. Du er rigtig smuk. Du er smuk, siger jeg. Prøv lige at se, hvad jeg lige har lavet. Den skal ikke stå der nu. Køb mine blomster. Hvorfor skal den stå der? Det er der, hvor vores stå skal være. Det der, det er mit værelse. Det her er dit værelse, hvor du får en udsigt til horisonten. Den kan være oven på ovnen. Nå, men jeg tænker sådan... På at snike, og så sætte den oven på ovnen. Jeg tænker sådan lidt, at når det er blevet lyst, så begynder vi sådan lidt at gå ud og hugge noget træ, så jeg tror bare, at vi klipper lidt. Ja, farvel. Altså, vi slutter ikke videoen, men vi sådan klipper. Du behøver ikke at sige farvel, hver gang vi klipper. Okay, farvel. Du behøver altså ikke at sige det. Så er vi tilbage. Og vi er klar. Vi har samlet, hvor meget træ, Louis? Jeg har kun en stikke. Ja, men det er så en stak gange 4. Og som I kan se, har jeg lige... Og så I se her, har jeg lige bygget nogle vægge. Hvad skal jeg sige? Hvad er det, jeg skal sige, Louis? Jeg vil bare sige det nu. Du skal sige til dem, det der med aftale. Okay. I er bare så søde, hvis I opdaterer. Ja! Okay, nå, men ja, vi fik ikke meget træk, synes jeg. Ja, jeg er lidt bange for, at
skal være 3 højt. Må jeg få halvdelen af den? Må jeg... godt, Louis, der kom lige torden ned der. Der kom seriøst lige torden ned ved siden af vores hus. Skal vi ikke sige, at du bygger 2, og jeg bygger 2? Nu er det ikke godt. Jeg kommer lige lidt tættere på dig nu, sådan så folken skal høre det. Ja, så de kan høre mig. Den pragtfulde Louis Badui. Okay. Hey, og skriv det også ned i kommentarfeltet, om I godt vil prøve at se fra min synsvinkel af på nogle tidspunkter. Så du det lys? Så du det lys hernede? Ja, det så jeg. Ej, det så jeg faktisk ikke ud. Men jeg så et andet lyn, der stod ned, som lavede en ild. Altså ikke sådan på huset, men en ild, der bare lige forsvandt lige pludselig. Sikkert. Louis, var det ikke dig, der byggede 2, og så byggede jeg op til 4? Louis, hvorfor vækkede du det her sted? Nå ja, det er dit køkken, rigtigt. Hvorfor? Jeg ved det. Jeg troede lidt, jeg var lidt tør for. Men vi kommer også på emnet. Yeah. Jeg tror faktisk, at vi begynder med allerede i næste afsnit. Ja, det kunne være så sjovt. Sjovt da. Vi skal bare først lige sove i en seng, så vores skovnbog kommer her. Ja, det er rigtigt. Bare lige, hvis vi nu skulle dø. Men det sker aldrig, fordi vi er så gode. Og for en sikkert skyld tager vi også lige vores seng med os, ikke? Er det ikke lidt dumt? Hvorfor? Lige meget. Jeg ser lige, om der er noget mad derude. For jeg er mega sulten. Sover vi ikke, så vi er fuldt for at mangler 3 eller hvad? Nej, jeg mangler mad. Øj. Jeg har det lidt med. Må jeg få det? Eller nej, der har jeg. Din drown. Jeg dør. Jeg døde også. Bare dræb mig her, drown. Vi dræber dig, når vi kommer tilbage. Let's get him. Jeg fik lige mit kort. Jeg fik mit kort igennem væggen. Har du også taget alle mine ting? Jeg har faktisk taget dine ting, og du har taget mine ting. Brownie! Der kommer altså flere. Må jeg gerne få mine ting, Louis? Det er altså mine ting. Ikke alle. Du har alle mine ting. Og dine ting. Jeg sagde ting. Jeg sætter en seng her, så det ikke kommer ind. Okay. Må jeg gerne få mine ting? Jeg ser det der igen. Det her er ikke mit. Det her er ikke mit. Nej, så har du ikke mit kort, så det er mit. Det her er dine ting. Det her er dine ting. Det her er dine ting. Det her er mine jordens. Det her er dine ting. Eller det ved jeg ikke. Må jeg skal bede mine økser og min pickaxe? Jeg har ikke en økse. Det er min økse, jeg har. Har du ikke 2? Nej, jeg har kun en. Du har også min reserve pickaxe. Så har jeg altså ikke flere af mine ben, men det er rigtig godt, jeg hænger i på. Jeg tror faktisk, jeg har dit sværd. Vent, der blev...
Godt. Prik. Det begynder faktisk at være lidt hyggeligt. Og min yndling er her. Du har også taget mit træ, tror jeg. Ja, men det har jeg lige brugt til blok, så du skal ikke blive klæde. Godt, så går vi... Det der, det er faktisk dit værelse, Louis. Det her, det er dit værelse. Nej, det her er mit værelse. Det er Daniel. Louis, det her er altså dit værelse på grund... Louis, lyt lige til mig. Det her er lige din værelse. Det er mit værelse. Nej, det er mit værelse. Det er dit værelse. Louis, det her, det er dit værelse på Det er grund... mit værelse. Lyt nu til mig, Louis. Det andet er dit... Nå, vent, det er faktisk dit værelse. Det kan jeg godt se. Fordi det er tættest på det der, den der gang. Det her er mit værelse. Ja, det har jeg set. Vi fjerner altså sengen. Nej, det er min seng. Giv mig min seng. Giv mig min. Så går jeg ud og samler en lille smule træ. Og det behøver vi ikke at klippe. Det siger jeg altså bare lige, fordi der er træ lige uden for vores hus. Husk nu at kommentere, hvis der er noget, vi gør galt. Ja. Vi skal faktisk have spørgsmål. Var det ikke, hvad din livret var? Det var sidste episode. Nå. Så er det, hvad din yndlingsfarve er. I den her video. Men, Ja, hvad var det, jeg skulle? Var der noget, jeg skulle? Dør. Det er rigtigt, dør. når du har lavet døren, tror jeg faktisk, at det var nok for den her video. Nej, Louis, vi har jo klippet rigtig meget af det ud. Ja, men stadigvæk. Jeg tror, at det her er nok for den her video, når du lige har lavet en dør, og jeg lige har minet noget. Jeg laver den bare lige zombie-sikren. Ja. Okay. Så laver vi bare lige den. Godt. Nå, ja, det var nok for i dag. Rigtig lidt. Jeg skulle Nå, ja. også lige have minet lidt. Godt. Hvad er der? Ingen træ er vokset. Vores ene birketræ er vokset op. Okay. Wow. Tager lige den der. Jeg tager den bare lige til at placere indenfor, fordi der har vi mere brug for lys. Ja. Godt. Godt. Hey, kan jeg ikke også? Nej, jeg må ikke noget lys ind på mit værelse. Nå. Men til gengæld, så har jeg det her, som du kan se lige om lidt. Har du lige potteplantet? Ja, men jeg sætter bare lige blomsten i. Giv mig så min potteplante. Din blomst er altså væk. Og den er lige her. Giv mig lige min potteplante. Nej. Bare smad den. Jeg skal ikke. Prøv at se her. Det er jo min her, så jeg skal have en ting der. Og så skal jeg have en der og der. Voilà. Du må godt få den anden blomst. Wow. Nu sover jeg. Godnat. Godt. Det var alt for i dag. Det var meget hyggeligt at være sammen med jer. Farvel.